Så, kære venner, nu synes jeg, at vi er kommet dertil, hvor at aftens egentlige stjerner, altså det er underholdningsorkestret og dirigent James Morgan, skal have sig et ordentligt bifald. Kom så! De har som altid gjort det helt fantastisk i orkestret, og det er jo jul, så jeg synes, de skal have sig en lille julegave. Og hvem bedre til at dele sådan nogle julegaver ud, end en næsten vaskeægte julemand. Nu vil jeg meget gerne byde velkommen til køkkenchef i Papegøjehaven her i Aalborg Kongres og Kulturcenter. Tag vel imod Peter Kok. Jeg kommer I bare med her. Sådan skal det gøres. Hej Peter. Hej med dig, Felix. Jeg har taget et par mandelgaver med. De vil dele lidt godt ud. Kan I gøre det, Pia? Skønt. Ja. Sådan, bare rundt. Ja. Får I bare delt lidt ud? Ja, ja. Har I godt den næste dag væk? I sover ikke endnu? Nå, det var godt. Ja, Felix, vi skal til det. Ja, det er nemt det, vi skal. Peter, har du fundet ud af, hvad du vil synge? Ja, ja. Ja? Det har jeg da. Vil du dele det med os? Ja. Ja? Jeg vil synge Rock and Ravn og Christmas Tree på dansk. Ja. Kunne du gentage det? Ja, Rock and Ravn og Christmas Tree på dansk. Ja. Den kender I nok. Gør det kender I ikke? Selvfølgelig alt. Vil du ikke, ja, ja, ellers så lader I en sko kende lige om lidt. Vil du ikke være sød og forklare det til, jo, til James? Jo, selvfølgelig vil det. James. Han taler engelsk. Ja. Peter. I will not sing a song that about a rock and roll Christmas theme in Dansk. And I'm not to sing the song of the rock and roll on the Christmas tree. If I help, du må lige hjælpe mig her. Yeah. Christmas tree on Dansk. James, rocking around round the Christmas tree in Dansk. Danish. Danish, ja. Yeah. Yeah, det betyder jo ikke noget for mig. Peter, ja? Er du klar? Ja, ja, selvfølgelig er klar. Er I klar? Ja. Det er det, der er spørgsmålet. Ja, ja. Jamen, ja. Så vil jeg gerne, mine damer og herrer, byde, ja, det må briste eller bære, og ja. Det er jo også lidt en led i en aftale, men mine damer og herrer, Peter Kok. Ja, tak for. Ja, ja. Der kommer han her. Ja, ja. Nu er det tid til julerok, det er juleball igen. I loftet hænger. Ja, den er sgu ikke. Nej, den er sgu ikke. Nej, den er ikke. Den er sgu. Nej, den er ikke færdig, Felix. Nu kommer det allerbedste. Op. Nu er det tid til jule, og det er juletid igen. Alle hæver nu deres sko og danser i jule. Gøres. Hold da kæft, det var dejligt. Aftens største bifald, det skinner. Det var dejligt. Så er vi ved at være ved vejs ende, kære venner.